Hvad så, lille prins, hva? Hvad så, lille prins? Hva? Er du en lille prins? Hva? Du er en lille prins. Og hvad er det? Jeg synes, Ava siger, at jeg har hørt, at Ava kan synge Mariehønen evigt glad. Er det rigtigt? Mariehønen evigt glad. Vi tror på et rabarberbjerg. Og nu er det søren, og så med sneglehuset på. Sneglen råbte højt, kom ind! Og derfor tog den regn og vind. Og det er lidt snære, som du ser. Der er mere. Hvor var det flot, hva'? Eva kan også synge, det er i dag et vejr, ikke? Det er i dag et dejligt vejr. Nej, fordi det er svært. Det er en dejlig solskinsdag. Nej, det er et solskinsdag. Solskinsvejr. Nå, hvor er det så er det? Hvordan er det så? Jeg kan ikke. Nå ja, så det Det er er i helt dag et solskinsvejr. O søvn, så du er der. Du kunne den for ikke så længe siden, men hun kan jeg ved Lærke Revet til. Nå ja, den sang hun, ja. Den er også god. Jeg vil synge. Nej, den var bare så sød. Morfar var meget overrasket over, at du kunne alle ordene i den. Det synes morfar var helt Der er fantastisk. også en anden liv med Lærke Rev. Er den anden en? Ja, jeg ved en lærkerede, jeg siger ikke mere, den findes på en hede, et sted som en ser i reden. Er der unger, og ungerne har du, de piper, de har tunger, og reden er sådan for de to gamle lærker, de flyver tæt omkring. Jeg tænker, når de mærker godt, han for reven, han vil bide, og drengen samler bær, og ingen skal på vide, hvor lærkereden er. Og så endte det med, at det var mig, der sang. Ja, Der var ingen andre, der sang. Jeg er jo meget glad for, at du kan også synge den, og kender jo teksten mig. Ja. Morfar, Ja. vil du hvad vide, hvordan vi tager et billede derhjemme? Hvordan gør I det? Vi kan også tage et billede vi tager et billede på iPad'en. Nå, på iPad'en. Det var en god Det var ellers idé. billigt, hva'? Margaritaen for 300. Mami, se. Det er flag. Mm. Hvad er der med dig, lille prins? Hvad er der med dig, lille Jeg prins? tror nok, han er sulten. Er vi sulten? Stadigvæk sulten. Han venter på sin papito. Og i morgen kan Gabriel 8 måneder. Ej. 12. i dag, ja. I morgen. Ja, i morgen Så er du det har 12. fødselsdag i august. morgen. Nej, månedsdag. Månedsdag, ja. Men først har jeg fødselsdag. Først har jeg fødselsdag, fordi rigtigt. så bliver jeg 4, og han bliver 3 år. Ja, det er Ja, 0, rigtigt. han bliver 1 år, Han ikke bliver også? 1 år, Gabriel, ikke? Og bagefter bliver han 2 år. Ja. Bagefter, ikke? Og Så bliver du bagefter 5.